Nabo, Diane Pia Heimann, hun laver alt for stærk kaffe, så man får af mave. Og det er ikke særlig godt. Så nu ved I også det. Så hvis man skal have af mave, så er det Diane. Diane Pia Heimann. Det er bare, så ved I det. Så nu ved I også det. Men hun kommer først hjem i morgen, mandag. På et eller andet tidspunkt. I morgen. Bare så I ved det. Og det er jo lidt ærgerligt, at hun kommer hjem egentlig i morgen. Fordi så er freden forbi. Derfor. Nu er vi lige nyt. Der var fred og ro og alt sådan noget. Og så kommer hun hjem. Indiana Pia Heimann, hende der laver alt larmen. Fordi det er hun meget god til, at lave larm. Bare så I ved det. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I ved det. Så nu ved I det. Lars Skov. Han er den mest fjollede pædagog, vi har. Bare så I ved det. Og Jakob, han er fars gris. Bare så I ved det. Og fredag den 30. har vi feriemøde. Så nu ved I det. Dem, der skal på Danmarks ferie. Og jeg skal på Danmarks ferie. Og det skal Diane Pia Heimann også. Og hendes kære forlovede Brian skal også. På Danmarks ferie. Så nu ved I også det. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Nej, det ser sjovt ud, det der. Ej, ja. Er det ikke et spil? Så er den der. Husk at like alle mine film på min YouTube. Også min nabo, så der er det med i Jensens film ude på hendes YouTube. Hun vil også blive meget glad, hvis I liker hendes film. Også hvis I bagefter går ind og liker alle mine nabo, Janne Pia Heimanns film, så vil hun også blive glad. Bare så er det. Så I må endelig huske at være søde til at like alle filmene ude på min YouTube.